Ja, jeg skal bevise, at den der sætning er rigtig. Altså at sinus til a divideret med a er lige med sinus til b divideret med b, og at som så er lige med sinus til c divideret med c. Man bruger formlen eller sætningen til at regne vinkler eller sider ud i en vilkårlig trekant. For at bevise det, skal vi bruge et lemma, som jeg beviser lige om lidt. Lemmaet er, at trekantens areal er lige med en halv gange a gange b gange sinus til c, som så er lige med en halv gange a gange c gange sinus til b, som er lige med en halv gange b gange c gange sinus til a. Og den formel har vi fået ved at bruge trekantens areal, og det er også den, som der skal sættes fokus på, når jeg skal bevise, at det rent faktisk er rigtigt. Okay. Så for at bevise det, der har jeg tegnet en vilkårlig trekant. Jeg har tegnet højden til siden b inde i den. Det vil sige, at I nu har to retvinklede trekanter. Inde i den trekant har vi så, kan man så sige, at den der passer ind i trekanten, fordi den er trekant. Og så skal vi så have lavet den her om til noget, der minder mere om det her. Derfor kan man sige, at højden til b er lige med siden c gange sinus til a. Det kan man, fordi vi kender formlen hernede. At sinus til en vinkel er lige med den modstående katete divideret med hypotenusen. Altså, sinus til a, den ligger her. Og hypotenusen i det her tilfælde er den der, og den modstående er den der. Det vil sige, at ved at ændre på den her formel, kan vi få det der. Og fordi vi ved, at c gange sinus til a er lige med højden til b, kan vi skrive det sådan der i stedet for, hvor vi har taget t ned her, så kan dens areal er lige med en halv, der har vi også deroppe, gange c gange sinus til a, fordi vi fik videre herover, at de der to er lige med den der. Og så kan vi så sige sinus gange b, fordi b er grundlinjen i den her trekant hernede. Okay. Men heroppe har vi så nogle flere, der minder meget om, så vi kan tegne flere højder. Den her. Det er ikke ligefrem en skøn tegning, men det virker. Og den der. Sådan der. Og sådan der. Og det har så lagt grund for dem her. Så igennem det har vi vist, at lemmaet er korrekt. QED. Jeg har nu bevist, at lemmaet passer. Og nu skal jeg så bevise den her sætning. Det er egentlig meget simpelt, når man har bevist, at lemmaet passer. Man siger, divideret med en halv gange a gange b gange c. Og fordi jeg har gjort det her på den ene side af de tre lighedstegn, der er, skal jeg også gøre det på de to andre. En halv gange a gange b gange c og en halv gange a gange b gange c. Okay. Nu har vi, i alle tre har vi nu tre faktorer, der er ens. Det vil sige en halv, a og b her, en halv og a og c her, og en halv og og b og c her. Det vil sige, at vi kan skrive det på en anden måde. Vi kan skrive sinus til c divideret med c er lige med sinus til b divideret med b og sinus til a divideret med a. Og det kan vi, fordi vi heroppe har fjernet alle de faktorer, vi kan for ligningen. Ligeledes her. Og ligeledes her. Og nu har vi fundet den her. Q, E, P. Sådan er bevis. Jeg vil nu bevise cosinusrelationerne. Og sætningen for cosinusrelationen er, at for en vilkårlig trekant gælder det, at a i anden er lige med b i anden plus c i anden minus 2bc gange cosinus til a. Og det samme videre ned med b og c. Og vi tager udgangspunkt i en trekant, vi har tegnet, og der har jeg så lavet en højde til b, det vil sige, den står retvinklet på. Og højden, den gør så, at jeg får to retvinklede og spidsvinklede trekanter, det vil sige, de har ikke nogen vinkler over 90 grader. Og her der har jeg så givet navn b
B, C og A, og C, A, X, og hele den her side hernede, det er B, og når den her side det er X, så må det her være B minus X. Nu bruger jeg så Pythagoras' læresætning, som er A i anden plus B i anden er lige med C i anden, hvor C i anden det er hypotenusen. Den kan jeg så lave her, hvor jeg siger B minus X i anden plus HB, højden til B i anden er lige med C i anden. Det var for den her trekant. Nu laver den så for den anden trekant. Det er X i anden plus plus højden til B i anden er lige med A i anden. Nu vil vi så isolere højden til B i begge de her to sætninger, så vi kan sætte dem lige med hinanden. Ja, vi vil nu isolere højden til B i anden i begge de her to ligninger, og det gør vi ved at tage X i anden hernede, og så sige minus X i anden på begge sider, så der kommer til at stå højden til B i anden er lige med A i anden minus X i anden. Og heroppe der tager vi B minus X i anden, og får over på den her side ved at sige minus BX i anden. Så højden til B i anden er lige med C i anden minus B minus X i anden. Og nu har vi så, at begge de her to er lige med højden til B i anden, og dermed må de her to også være lige med hinanden. Så dem kan vi så sætte lige med hinanden. Så det bliver C i anden minus B minus X i anden er lige med A i anden minus X i anden. Vi kigger nu på det her bx i anden, som er en kvadratsætning, og derfor kan skrives op på en anden måde. Og det er kvadratet af første led, som så er b i anden, plus kvadratet af anden led, som er x i anden, minus det dobbelte produkt, det vil sige 2bx. Og det kan vi nu sætte ind i stedet for vores c, i stedet for vores b minus x i anden. Og det prøver vi så det bliver c i anden minus, så skriver vi det her ind, b i anden plus x i anden minus det dobbelte produkt, som er 2bx. Det er lige med a i anden minus x i anden. Ja, vi har nu ændret, så der ikke stod b minus x, men vi bruger kvadratsætningen. Og vi vil nu ophæve parentesen, så der kommer til at stå, og reglen er, når man ophæver parentesen, så skal vi ændre fortegnene inde i parentesen, så der kommer til at stå c i anden minus b i anden minus i stedet for plus, x i anden plus i stedet for minus, b x er lige med a i anden minus x i anden. Og vi kan nu se, at der er x i anden minus x i anden på begge sider af lighedstegnet, og vi kan derfor bare strege dem ud. Og ligningen kommer til at se sådan her ud. A i anden lige med c i anden minus b i anden plus 2bx. Vi kigger nu på x, som vi gerne vil have erstattet af noget andet, som kan komme til at ligne vores sætning heroppe. Og der kan vi tage udgangspunkt i kosinus til en retvinklet trekant, som er kosinus til en vinkel i en retvinklet trekant af den hosliggende katete divideret med hypotenusen. Og hvis vi så kigger på vores vinkel C, kosinus til vinkel C, som er denne her, så ser vi, at den hosliggende katete, det er vores x, så den kan vi så sætte ind på den hosliggende katetes plads, og hypotenusen, det er a. Og for nu at få isoleret a, så kan vi gange, for nu at få isoleret x, kan vi gange a over på den anden side, så der kommer til at stå a gange cosinus til c er lige med x. Og nu har vi så, hvad x er lige med, så den kan vi sætte ind på x's plads op i ligningen, så der kommer til at stå a i anden er lige med c i anden minus b i anden plus 2b, og så i stedet for x, så kommer det til at stå a gange cosinus til vores vinkel c. Ja. Jeg vil nu isolere med c, og det gør jeg ved at
plus b over på den her side. Og hele det her, det er et led, så det kan jeg også bare flytte over ved at sige minus 2ba gange cosinus til c på begge sider. Så den kommer til at hedde c i anden lige med a i anden plus b i anden minus det hele led 2ba gange cosinus til c. Og således er det vist.